Hej, jeg hedder Louise, og jeg har firmaet Diætpiloten. I denne her video kunne jeg godt tænke mig at fortælle dig lidt om de fejl, jeg typisk ser, når folk rigtig gerne vil leve sundt og gøre det bedste for dem selv. En fejl, jeg ser mange begår, det er dagen efter de har spist en masse usundt, eller fået en masse alkohol, fået lidt for mange kalorier generelt, så skærer de fuldstændig ned i kalorieindtaget dagen efter og tænker, så må jeg hellere spare de kalorier, jeg fik for meget i går. Og det er en rigtig dårlig idé, for du risikerer sådan set at gøre det hele lidt værre, end det egentlig er. I stedet for at skære ned i kalorierne, skal du hellere bevæge dig noget mere og sørge for, at du får nogle gode, grove kulhydrater i form af grove grøntsager og fuldkornsprodukter, får nogle gode mættende proteiner og får en masse sund fedt, der kan holde dit blodsukker stabilt. Så sæt en streg over den dag, du synes er gået lidt skævt. Bevæg dig lidt mere den efterfølgende dag, og så lad for guds skyld være at skære i kalorierne, så hellere for, at dem du får er fornuftige. En anden fejl, jeg også ret ofte hører mine klienter komme med, inden jeg begynder at pille lidt i deres kost, det er, at de til frokost får måske en masse grove grøntsager og noget kød, og så er det det. Så det vil sige, at der er ingen grove kulhydrater i form af rugbrød for eksempel, og der er heller ikke noget sundt fedt. Og det vil altså sige, at du relativt hurtigt bliver sulten igen, og at du sidst på eftermiddagen begynder at falde i kage- og sukkerfælden. Så en sund, fornuftig frokost bør egentlig være bygget op af selvfølgelig de grove grøntsager, måske en halv til en hel skive groft rugbrød, en god mængde proteiner, og så noget sundt fedt i form af avocado, pesto, mayonnaise. Undrer du dig nok over mayonnaisen, men det er i virkeligheden olie og æg, så det må du gerne. Så sørg for at få lidt sundt fedt til din frokost, så du har et stabilt blodsukker i løbet af eftermiddagen. Og mængden af mad gør også, at du måske ikke spiser helt så meget kage til eftermiddagskaffen. Et sidste råd, jeg vil give dig med på vejen i denne her omgang, det er at gå efter de grove grøntsager. Der er ikke ret meget gods i agurk og icebergsalat. Det giver noget konsistens, og det giver noget farve til vores salater, men ret meget andet giver det altså ikke. Gå i stedet efter dem, der indeholder mere end 2 gram kostfiber per 100 gram grøntsager. Det er sådan noget som kål. Det er fremme lige nu, fordi det er efterår. Så ved at gå efter de grove, får du altså bedre mæthed for de grøntsager, du rent faktisk spiser. Det tager også lidt længere tid at tygge, og det gør heller ikke noget. Og det er egentlig en meget god måde at vurdere på, at den her grøntsag grov. En agurk kan vi relativt nemt køre ned, hvorimod grønkålen, der skal tygges lidt. Så ud og fang noget kål her, når nu det alligevel er efterår. Der ligger en masse gode opskrifter inde på min hjemmeside med kål, så det er bare at gå i krig.